Kontakter. Revner i væggen med kabler. Kabler ind til siden af. Flere kabler op til loftet. Kabler, der går ud i entréen. Kabler, der går ned. Stikkontakt der. Så er vi begyndt at mure lidt kontakter ind der, og der kommer kontakter dernede. Så går vi ind i et andet rum. Der har vi pudset hjørnet op der. Vi har lagt kablet ind der. Der kommer en stikkontakt med afrødet der. Der kommer en stikkontakt der. Kabler. Masse reparation, der skal laves der. Lidt. Strøm op til loftet. Kabler, der kommer ud op på loftet. Vi ved ikke rigtig, om vi banker den roset ned og sætter en ny roset op, men det må vi lige se. Det gør vi, siger jeg ikke. Ja, kaos, men kontrolleret kaos, så det ser sgu meget godt ud snart. Ledninger. Yes. That's what it looks like. Det kan godt være, det ser fjollet og voldsomt ud, men det er faktisk... det går godt. Over and out.